Lad os alle bede. Evige forunderlige Gud, vi priser og takker dig for det værk, der er evigt fuldbragt, og som sjælefjenden med al sin magt ikke har kunnet gøre til intet. Herre, det står evigt, evigt fast. Og nu kommer vi til dig i tro og tillid og fortrøstning og beder om, at vi må få en nådestund ved Jesu kors, hvor vi får lov at se din herlighed igen og igen, og hvor vi får lov at hvile i en ting, at det holder det, Jesus har gjort. Det gør det i liv, det gør det i død, det gør det i evighed. Evigt, evigt står det fast. Må vi få et glimt af din herlighed, Herre Jesus, og være forankret der i tid og i evighed. Amen. Vi skal høre det hellige evangelium, som står skrevet i Matthæus evangeliet 6. kapitel, vers 5-13, og det lyder således i Jesu navn. Jesus sagde, når I beder, må I ikke være som hyklerne, der ynder at stå og bede i synagoger og på gadehjørner for at vise sig for mennesker. Sandelig siger jeg jer, de har fået deres løn. Men når du vil bede, så gå ind i dit kammer og luk din dør og bed til din fader, som er i det skjulte. Og din fader, som ser i det skjulte, skal lønne dig. Når I beder, så lad ikke munden løbe, som hedningerne gør, fordi de tror, at de bliver bønhørt for deres mange ord. Dem må I ikke ligne. Jeres far ved, hvad I trænger til, endnu før I beder ham om det. Derfor skal I bede således. Vor Fader, du som er i himlene, helliget blive dit navn. Komme dit rige. Ske din vilje som i himlen, således også på jorden. Giv os i dag vores daglige brød, og forlad os vores skyld, som også vi forlader vores skyldnere. Og led os ikke ind i fristelse, men fri os fra det onde, for dit er riget, og magten og æren i evighed. Amen. Jeg har jo haft det privilegium at få lov til at høre på andre prædikanter. Det har været en gave til mig, at jeg har kunnet tale i forskellige sammenhænge, hvor der også har været andre at lytte til. Og en af dem, som jeg kom til at tænke på i forbindelse med teksten her, det var Jens Mortensen. Han har været generalsekretær et stykke tid i Indre Mission, og han talte nede på Luthers Missionsforeningens efterårskursus, hvor jeg også var inviteret ned. Og der skulle han fortælle om sit barndomshjem. Og det gjorde han meget, meget gribende, synes jeg. Fortalte om sin mor og sin far, som jo var ikke troende mennesker, men de blev begge omvendt og kom til tro på Jesus. Og det, som jeg især fæstnede mig ved i det, han fortalte, det var, at det var mærkeligt med mor, sagde han. Men det var sådan, at når hun bad, så var det, som om hun talte med Jesus i telefonen. Og det udtryk har jeg aldrig kunne glemme. Hun talte med Jesus. Som det var, hun talte med i telefonen. Dermed ville han give udtryk for, at det var, som om hun havde et så direkte forhold til Jesus, og hun sagde alting til Jesus.
Her vil jeg begynde i dag. Det direkte forhold til Jesus. Det umiddelbare forhold til Jesus. Åh, hvor er det vigtigt. Det er jo sådan, at hvis vi ser på Jesus som far, så er det i jødedommen respektløst at kalde Gud Abba, fader. Her er afstanden for kort, siger jøderne. Du må ikke sige Abba. Det er jo et barnesprog. Det er næsten, når man kan høre det. Og godt forstå, at det er måske et af de udtryk, som et lille barn begynder allerførst at sige til sin far, papa, dada, eller et eller andet, sådan det her, hvor det ikke rigtig har sproget endnu. Men der er alligevel en kontakt. Det synes jøderne er respektløst. Gud er ikke en papa. Den ikke. Han er Gud. Det er deres opfattelse. Derfor er der i jødedommen en forståelse af, at Gud er vor fader. Det er noget andet. Begge udtryk bruges faktisk i Bibelen, Nye Testamente, om Gud. Han er både, og nu er jeg inde i den nytestamentlige sprogbrug, der er han både Abba, men han er også vor Gud. Begge udtryk er det vigtigt at fastholde som et Guds barn. Og hvor er det vigtigt, at vi har denne dybe respekt for Gud, hvor vi står på hellig grund, når vi står der hellig. Hellig, hellig er Herren, Gud den almægtige. Han er Gud. Her er noget det afgørende, at bevare den dybe, hellige ærefrygt for himlens og jordens Herre, Konge, Skaber. Jeg ved, at der er mange lidt ældre her, som er opdraget i en anden respekt for Gud, end mange unge bliver i dag. Og hvor er det vigtigt, at vi lægger den hellige ærefrygt for Gud ind i den kommende slægt. Gud er Gud. Ham bøjer vi os for i ydmyghed og erkendelse og hellig ærefrygt. Men der er også en anden side. Og her skal vi holde fast ved hele Bibelen. Og det går så let for os sådan, at man kun holder fast ved den ene side. Det er forkert. For du er også barn. Du er barn af Gud. Absolut barn. Som et lille barn. Du har også det forhold til Gud, hvor du står der. Abba, fader. Som et lille hjælpeløs barn står du der. Men du er barn, du er hans. Akkurat som du er. Og hvor er det godt for dig og for mig at komme ind i det. Og der kan du godt sige, at nogle af disse enkle børnesange, som du og jeg synger, og som vi synger i skolen med børnene, de er med til at lukke op for den side, og den er vigtig. At jeg får lov til at være Jesu lille lam. Det får lov at være. Jesu lille lam, jeg er.
på sin skulder, han mig bærer. Over bjerg og dybe dale, op til himlens frydesale. Jesu lille lam jeg er, på sin skulder, han mig bærer. Det er godt at være der. Det er så velsignet godt. Det er så forunderligt godt. Også når du synger, hvilken ven vi har i Jesus. Alt han ved, og alt formår. Han den største ven blandt. Han den største byrde letter. Han når i bøn til ham vi går. Jesus, han er din ven. Han er min ven. Og sådan får vi lov at komme til ham. Akkurat sådan, som vi er. Og Jesus siger det jo så skønt i Johannes 15, 13. Jeg kalder jer ikke længere tjenere. Det gør jeg ikke længere. Jeg kalder jer venner. Og hvor er det inderligt. Hvor griber det en om hjertet. Hvor man synes, at det er helt, helt, helt forunderligt. Men det er jo virkeligheden. Det er det første punkt, jeg gerne vil understrege i dag. Denne vidunderlige dobbelthed. Jeg står med hellig ærefrygt over for ham. Men jeg står der som en, der undrer sig over, at jeg lille menneske virkelig, virkelig får lov at vide, jeg har et Abba-forhold til ham. Det har jeg. Og jeg står der også i en dyb erkendelse af, at jeg får lov til at være barn med respekt og hellig ærefrygt for himlens Gud. Det var det første punkt i dag. Det næste punkt, det er dette, du som er i himlene. Nu er det sådan, at ordet himlene, når man ser efter i grundteksten, det hedder uranøj, så er det himlene, der er tale om. Og det minder os om Grundtvigs ord, der er i rum og ej himle og himlenes himle, o herre, fuldt stor, siger Grundtvig. Himlenes himle rummer der ikke, siger han. Kan ikke rumme Gud. Så stor er han. Himlenes himle. Men det er ikke forkert at sige, at du, hvis du beder, du som er i himmelen, for der er nemlig andre håndskrifter, der har den oversættelse på det sted. Du som er i himmelen, eller du som er i himlene. Det er ikke det afgørende. Det afgørende i dette er, du har en Gud i himlen. Og det er vigtigt at få ind. Jeg har en Gud i himlen. For det er ind i hjertesjæl og marv. Jeg har en Gud i himlen. Gud er på tronen endnu. Og han kommer sine i hu. For det er ind i hjertet. Jeg har en Gud i himlen. Og han er i himlen. Og hvad betyder det? Det betyder, dit er riget. Din er magten. Din er æren. Og hvad betyder det? Jo, riget, det er Guds kongeherredømme.
Gud har kongeherredømme. Han er kongen. Han har herredømmet. Og han har magten. Det betyder, han har al magt i himmel og på jord. Og det betyder, at æren er hans, for hvem hvert knæ skal bøje sig. Sådan er det. Der er ikke noget knæ på jord. Ikke det eneste, der ikke skal bøje sig for ham. Dit knæ, mit knæ, alles knæ, bøje sig for ham. Herrenes herre, kongens konge. Det er virkeligheden. Men så er det også vigtigt at lægge mærke til i Fader vor, hvor fremherskende den tanke er med himlen. 5 gange er det i hvert fald, og måske flere, hvis du ligesom forstår det rette sammenhæng, så vil du sige, hvor understreges det, dette med himlen. Og det er utrolig vigtigt at få ind i livet. At få himlen ind i livet som et Guds barn. Vi må have himlen ind. For der er ingen tvivl om, at denne tanke med den himmelske verden og den himmelske virkelighed, den er meget, meget fremherskende i Bibelen. Meget mere fremherskende, end man umiddelbart skulle tro, når man taler om den himmelske verden og virkelighed. Der er ligesom, at det er én verden, den himmelske verden og virkelighed. Men den verden, vi lever i, den opleves så mange som en anden. Åh, hvor er det der vigtigt, at du og jeg som et Guds barn får himlen ind, at du lukker himlen ind som noget, der er altafgørende at få ind i sit liv. Og at du også lukker det ind i dit børns liv, i andres liv, i vidnesbyrds liv. At himlen bliver lukket ind i vort liv. Det er så utroligt vigtigt. Nogle af jer, der har hørt mig prædike en gang imellem her, I vil være klar over, at jeg er sønderjyde. Sådan oplever jeg mig selv. Jeg oplever mig selv meget sønderjysk. Det er noget, der har været meget, meget tæt knyttet til vores familie, det sønderjyske. Det gælder ikke alene egnsretter. Det gælder mange, mange forhold i menneskelivet. Det er det sønderjyske. Og de sønderjyske fester, de har også haft en helt anden karakter i vores familie end mange andre fester, vi har været til. Nu er jeg sådan af en missionsfamilie, kan man sige, hvor det åndelige i visse grene i familien, og i flere grene, har stået meget, meget stærkt, det åndelige. Og det har været stærkt understreget, så man vel havde vanskeligt ved at finde ud af, om man var til en familiefest eller til et missionsmøde. Sådan var der en hel del præget af det. Og det, jeg særligt vil sige i den sammenhæng, det var helt forholdet til himlen. Det blev så stærkt understreget, dette med himlen ved de her fester. Snart er vi hjemme og står for tronen. Hvad gør det kønt? Det dam solen har sprændt, når hytten falder, så får vi kronen, og alle lande er så dermed endt. Så nogle sange, sang vi. Men de blev sunget ind i børnehjerter, på en måde, så man blev klar over, det er himlen, det gælder. Det gælder at nå målet. Og det gør det for dig. Det gør det for mig. At nå det himmelske mål. Hvorfor?
der er din far. Din far er der jo. Det er jo ham, du er på vej imod. Det er jo ham, du skal møde. Det er jo ham, du skal se. Din far. Åh, hvor er det forunderligt. Med min himmelske far og min jordiske far. Det er jo også forunderligt. At skulle møde dem. Så er vi hjemme. Så er du frelst. Så er du fri. Så er du fundet frem. Så er der noget, der er forbi. Det er sorg, det er smerte, det er skrig, det er nød. I denne verden, det er borte. Du er fundet frem. Du har fundet hjem. Og den oplevelse, nu har jeg fundet hjem. Det er jo en fantastisk oplevelse. Nu er det jo målet, der er nået. Det evige, forunderlige herlighedsmål. Og så kommer der ingen og siger til dig, nu skal du bøje knæ, min ven. Nej, du kan ikke andet. Bøje dig for ham, du elsker. Ærens konge, Herrenes Herre, du bøjer dig for ham og tilbeder ham og ophøjer ham og priser ham i evighedernes evigheder. Det er jo et privilegium. En helt, helt fantastisk gave. Jeg synes, der er noget forunderligt, at barn, respekt og ærefrygt, men også en åben faderfavn, hvor der er plads lige til dig. Hvor han skal trykke dig ind til sit hjerte og sige, nu er du evigt min. Og samtidig, så er det himmelens kongesø. Du bøjer dig for. Samtidig er ligesom, du oplever denne vidunderlige dobbelthed, og denne styrke, og denne kraft, der ligger nemlig her. Men så tænker jeg på, at der midt inde i fader vor, er der jo også den bøn, forlad os vores skyld, som også vi forlader vores skyldnere. Og det synes jeg er tankevækkende. Og det vil jeg også gerne sige lidt om til sidst. I hans skyld, der skal forlades. Det skal jeg. Det er et forhold til Gud Fader, Gud Søn og Gud Helligånd. Jeg har en skyld, der skal væk. Sådan er det. Forlad os vores skyld. Jeg må stå der og sige de ord igen og igen. Gud, vær mig arme synder nådig. Er der rum for mig? Er der plads for mig ved det himmelske bord? Jeg må indrømme, at den tanke, den kan jeg ikke lade være med at beskæftige mig med. Er der virkelig plads for mig? Der er det jo godt, at
af den bog. Hvor er den forunderlig? Den fortæller nemlig om, at der er en, der er kommet. Ikke bare for at opsøge, men for at opsøge mig fortabt. Det står her. Og jeg er i tvivl. Så står det her. Opsøge mig fordømt og fortabt. Men sådan er min far i himlen. Sådan en frelser har jeg. Og det er evigt, evigt, evigt sandt. Og det er det også for dig, der sidder her i dag. Det er det også for jer, kære lyttere, som er med os her ved mange af de her gudstjenester, som vi har her. Det ved jeg, ja. For vi har også fået hilsner fra jer, der siger det. Og vi oplever det meget rigtigt. At vi, sådan en lille menighed ude på kanten af Nordsjælland, får lov til at vide, at vi er med et Guds folk. Sammen med nogen, der hører Jesus til. På vej mod samme forunderlige mål. Det er jo, synes jeg, en helt, helt fantastisk rigdom og noget og gave til os. At mærke det. Og vide det. Og se frem. Gud er en forunderlig Gud. Det har vi og erfarer vi igen og igen. Det er vores hvilested. Det er vores ankergrund. Og her har vi vores utrolige frimodighed. Og der synes jeg, at blandt mange af de utallige rige, rige bibelord, der taler om, hvordan vi får lov til at stå for Herren. Der er der et ord, som jeg i den sammenhæng også synes er utrolig rigt. Det er dette fra Efeserbrevet kapitel 3, vers 12. I ham. Og ved troen på ham har vi frimodighed og tillidsfuld adgang til Gud. Og jeg vil jo så gerne dette med den frimodige og tillidsfulde adgang til Gud. Og nu er jeg tilbage ved begyndelsen af prædiken. Barneforholdet. Dette. Jeg kommer som et barn med frimodighed. Og det tror jeg også, at mange af jer, der er børnebørn, I vil sige, at det er noget af det, der glæder mit hjerte. Det er at mærke en frimodig og tillidsfuld adgang. Når du mærker det hos et barnebarn, så er der noget, der gør godt inde i hjertet. Og så tænker du en ting. Trækker ligesom linjerne lidt længere. Og så siger du ja. Åh, sådan er det jo. Jeg har en frimodig og tillidsfuld adgang til ham som noget helt forunderligt. Og det har jeg i ham og ved troen på ham. Det er som om døren åbnes.
porten til himlen lukkes op. I ham. I ham, ja. Ved troen på ham. Ikke for, men har jeg dette, at jeg kaster mig i hans favn. Det gør jeg ikke hele værd. Og når jeg nu har nævnt jer lyttere, har jeg ikke lade være med at tænke på en prædiken, jeg hørte. Kaj Jensen holde, han var en kendt forkynder. For adskillige år siden levede han. Og han fortalte om, hvordan han havde oplevet det i Randers Latinskole. Som gymnasiast. De havde haft en lærer, der hed Geismer. Han var ikke nogen særlig sådan en stor pædagog måske, men han var en dybt tænkende mand. Og han fortalte, at skulle ligesom tale og forføre disse gymnasiaster ind i, hvad det drejede sig om. Og så var de nået til forsoningen, som jo er noget helt, helt afgørende. Der er sket en forsoning. Der er en anden, der har gjort op for dig, min ven. Det skulle han fortælle dem. Og så stod han der, og så skete der noget, som vi, når vi sådan har mødt hinanden senere, jeg ved ikke, om de har haft sådan nogle sammenkomster, som man jo indimellem har gamle elever. I hvert fald fortalte han om, hvordan han var vendt tilbage til det. At der var så timen der med forsoningen. Pludselig, der havde Geismer foldet hænderne oppe i klassen der. Og det var jo en almindelig undervisningstime, så de var vel ikke sådan forberedt på, at der skulle ske sådan det helt afgørende. Men han folder sine hænder derop. Og så bliver det helt stille i klassen. Og så beder han. O, kunne jeg mig sænke ned? Min Jesus. I din kærlighed. Så dyb, så lang, så høj, så bred. O, tag mig, som jeg er. Tag mig, som jeg er. Tag mig, som jeg er. Tag en fattig synders hjerte. Tag mig, som jeg er. Så sagde han anden, og så fortsatte han sin undervisning. Min ven, der er plads til dig og til mig. Netop der. Lad os bede. Jesus, det er så forunderligt, at du har bundet vores hjerter så stærkt til dig. Det er så forunderligt, at du lyser for os. Du er livet. Og du er det igen og igen. Og du kommer gang på gang og aldrig sidste gang. Jesus, tak for rige, rige og velsignede år med dig, som har ændret alt. Tak for den hellige ånd. Tak for utallige bønnesvar. Tak for en åben himmel,
som ingen af vores gerninger har lukket op. Men det er sket uforskyldt af noget. Og tak, fordi du kommer snart. Herre, du glemmer ikke dine. Aldrig, aldrig, aldrig. Og så takker vi dig for, at vi har troende venner. Vi har dem i Etiopien. Vi beder dig meget om, at du vil velsigne vores venner der. Vi beder for dem i Bansko. Herre, vi beder Konto. Herre, du må se til dem. Det er en gave, både i Bulgarien og blandt kære venner, der beder for os i Etiopien. Herre, det er en rigdom, og vi takker for den. Og vi takker dig for, at du vil være dem inderlig nær og lede dem i alle forhold. Og vi takker dig for, at vi får lov at bede om vækkelse og liv. Det har du gjort før, Herre. Du kan gøre det igen. Udgyd din hellige ånd. Så vil vi også takke dig inderligt for, at du også velsigner vores bibelskoler. Vi beder både for bibelskolen i Mekanis Retsø, og vi beder også for vores kære LMH. Her vil du udgyde din rige ånd til vækkelse og liv og tro og tillid til dig. Vi beder om det. Beder om, at du igen og igen vil åbenbare dig for os. For det trænger vi sådan til. Og så takker vi dig for, at vi aldrig skal bede forgæves om din genkomst. For den står fast, evig fast. Du kommer på ny. Og nu beder vi ved din gode ånd om, at du også vil forbarme dig over vort land. Giv os vækkelse, giv os liv, Jesus. Frels du mennesker endnu. Herre, det er vores bøn til dig. Og så beder vi om, at du også vil være den Gud, der velsigner denne menighed og følger denne menighed hele vejen. Tak, at du ikke er afhængig af mennesker her, men vi alle får lov til at vide os helt forbundet og dybt afhængig af dig selv. Du vil ikke slippe og svigte. Det vil du ikke. Og det priser vi dig for. Vi takker dig for vort land. Vi takker dig for utrolig gode forhold og kår, som du igen og igen beviser os. Herre, det er din godhed og nåde imod os, og vi bøjer os i tilbedelse og ære og frygt for dit ansigt. Og så takker vi dig for, at du også lader morgenrøden gå op over os ved din ånd. Vi beder om, at du rigt vil velsigne vores regering, vores folketing, Herre, om vi må få love, der ikke kaster en forbandelse ind over os. Herre, må vi være lydige mod dig i alt, og følge lammet, hvor det går. Det er vores inderlige bøn til dig. Kom, Herre Jesus, og forbarm dig i usigelig nåde og inderlig kærlighed. Og så takker vi dig for, at du er nådens Gud, og at det er din lyst at velsigne. Herre, vi priser dig for det i dit navn. Kom, Herre Jesus, i kærlighed, nåde og barmhjertighed. Det beder vi i Jesu Kristi navn. Amen. Lad os med apostlen tilønske hverandre. Må så vor Herres Jesu Kristi nåde, Gud vor Faders kærlighed og Helligåndens samfund være og blive med os alle. Amen.